Ja, vi deler bare en. I dag der er jeg taget til London med min mor, og vi er taget på noget, der hedder Winter Wonderland, som er et gigastort julemarked / tivoli / alt muligt andet. Nu har vi lige købt en kringle, som vi skal dele, og så, ja, så skal vi jo rundt og se, hvad der sker. Jeg tror bare, jeg bliver stående her. Jeg skal fandme ikke nyde noget af at brække ben. Har du stjålet sneen? Jeg vil gerne have noget af det med hjem. Så er det åbenbart rød ind i min arm. Du har også sne på din jakke. Nej, der var sne over det hele. Skal vi konkludere på, hvem der var bedst? Hvis vi havde gjort sig derude, så havde den røget af. Kan du se det? Ja. Lad os lige se, hvem der var bedst. Hvad for en var min? Det er den der. Jeg tror faktisk, det er ret lige. Er det ikke det? Jo, jeg synes også, det er lige. You should have been good to me. Nu skal vi ud og se London. Den ja, den er så fin. Så har vi endelig fundet vejen ud. Ja, så. Vi har virkelig, virkelig faret vildt mange gange ind i Winter Wonderland. Så nu fandt vi endelig. Jeg troede aldrig, vi kom ud. Ej, for fanden, mand. Det var godt nok. Det var svært. Nu vil vi prøve at se, om vi kan finde Big Ben. Og så vil vi gerne på Oxford Street. Og måske lige shoppe lidt, inden vi skal hjem. Yeah. Så må vi se, hvor meget vi kan nå.
Fordi det er jo som sagt kun en en dags tur. Ja, altså, vi skulle alligevel have taget den overnatning. Ja, vi skulle have taget en overnatning. Vi blev enige om, at vi sagtens kunne nå det, og så kunne vi lige tage hjem. Ja, og så kunne vi lige. Ja. Kunne vi bare lige. Nå, det ved vi til næste år. Så skal man altså. Jeg vil anbefale, at man tager en overnatning. Fordi vi kunne sagtens have været længere inde i Wonderland. Der er stadigvæk steder, vi ikke har set derinde, og ting, vi ikke har prøvet. Men vi vil så også gerne lige ud og se lidt i byen. Ja, vi vil gerne ud og shoppe lidt. Vi skal ud og købe nogle julegaver. Så misset vores fly i London, så nu er vi strandet i 15 timer i Luton. Så nu køber vi en pizza slice, og så må vi se, hvad der så sker. Vi vil måske prøve at finde et hotel, og vi har lige fået nogle nye billetter. Vi er jo nødt til at ombooke og betale penge for nye billetter. Goddammit. Og nu virker vores kort ikke. Ej, goddammit, mand. Det er bare uheld på uheld. Det er fedt at være strandet i London. Det er fucked. Merry Christmas, baby. Baby, should it treat me nice? Yeah, Merry Christmas, baby. You should it treat me nice. Yay! Hotellet ligger heldigvis kun 10 minutter fra lufthavnen, så vi har valgt at gå, så vi lige... Nå ja, 7 minutter. Det har faktisk kun taget 3 minutter at gå herhen. Vi fandt ud af, at den bus, der ellers ville køre os ud, den stoppede ikke det hele hotellet. Ellers er vi bare for dumme til at finde ud af det. Men nu får vi også noget frisk luft, og så kommer vi på et fly nu her. Klokken 8.10, så det er rigtig godt. Så alt i alt har det været en super god tur, selvom vi ikke nåede vores fly i går. Tak fordi I kiggede med, og jeg håber, at I har fået et lille godt grin, og I synes, at det har været hyggeligt at følge med på vores lille London-tur. Og så håber jeg bare, at I nød den her video, og så ses I igen om 2 dage. Ciao! Hej, hej. Hej, hej. But I'm lit up like a Christmas.